Forsejlingstapen her er en præventiv løsning, som man selv kan installere, når der varsles om skybrud og stormflod. Den er nem at montere, og den er også nem at fjerne bagefter. Den første demonstration, vi laver på den her dør, er, at vi fylder vand i uden forsejlingstape, så vi kan se, hvad der sker i en almindelig dør. Nu vil vi vise, hvordan døren er påvirket af vand, når der er monteret forsejlingstape, som sikrer, at vandet ikke skulle trænge igennem. Så når monteringen den skal foregå, så tager man tapen ud og måler af, hvor meget man skal bruge. Nu sidder tapen sat fast med et lille stykke inden der, hvor vandet kommer fra. Så kan man lukke sin dør eller vindue. Det, der sker, når vandet kommer indenfra, det er, at tapen svulmer op over tid. Den er konstrueret sådan, at den kan modstå vand i en mængde, der kommer, som er defineret for et skybrud, hvilket betyder, at den kan svulme op med en hastighed, som kan dæmme op for 15 mm regn på en halv time. Det er definitionen af, hvornår et skybrud starter. Nu åbner vi for døren, hvor der står 30 cm bagved vand, så vi kan se, hvad der sker, når døren den åbnes.